Ej, var du god, Ali. En putter, en anden tager ud. Flot. Væk med den. Hvad med den her? Det vil godt blive strid der nogle gange. Lige holde øje. Og sådan er det med små børn. Ja, ja, fuldstændig. Hvad siger Anders Allen? Er der på skæg? På næbet? Det kan komme nu. Det er sikkert med Lene, der hælder på.